Hej, mit navn er Christine, og jeg er fra Mysterieløbet. Og i den her lille video vil jeg vise jer, hvordan vores kodemaskine, som vi skal bruge i mysteriet Henkes kode, virker. Den skal nemlig indstilles, før man kan dekryptere en kode. Kodemaskinen består af 3 tandhjul, der hedder 50, 60 og 70. Og i løbet af opgaverne på ruten, så skulle I meget gerne have fundet rækkefølgen på de her tandhjul. Men vi kan jo lige for nemheds skyld sige, at rækkefølgen her er 50, 60 og 70. Derudover så har I også på ruten fundet et kodeord på 3 bogstaver, og jeg har valgt i den her video, at kodeordet er bog. Det I nu skal gøre for at indstille maskinen, det er, at I tager det første tandhjul her og finder B og lægger ud for pilen heroppe, B for bog. Så skal I finde det andet tandhjul og lægge ud for et O. Jeg skal se, om jeg kan finde det her. Sådan. Bum. Så pilen peger ud for O. Og det tredje tandhjul, der skal vi have fat i et G, og den skal ligge ud for pilen herover til højre. Sådan. Nu er maskinen klar og indstillet, så nu kan man begynde at dekryptere koden. Den kode, I skal finde, er lidt længere end den kode, jeg har skrevet her. Men lige for at vise jer ganske kort, hvordan I dekrypterer, så finder I det første bogstav X. Det skal I finde heroppe på det første tandhjul. Ups, det kom jeg for langt. Sådan, X. Og så skal I aflæse det rigtige bogstav hernede ved pilen til højre. Så X bliver faktisk til K. Jeg tager så det næste bogstav, et H. Sådan, og aflæser hernede. Det bliver til et A. Og det sidste bogstav, et O. Skal vi lige hele vejen rundt. Sådan. Det bliver til et T. Så koden XHO bliver til KAT, kat.